Hej. I videoen her vil jeg fortælle dig om, hvad du kan efter HIT. HIT giver dig en bred forståelse for IT's rolle i virksomheder og hvordan IT kan skabe bedre økonomiske resultater. Du vil kunne deltage aktivt i at vælge, udvikle, implementere og bruge IT-baserede løsninger i virksomheder og organisationer. Efter HIT vil du kunne gå direkte ud og få et job, hvis du vil. Men hvilke specifikke jobs du kan få, afhænger blandt andet af, hvad du har skrevet om i din afsluttende bacheloropgave, og hvilke erfaringer du har med dig fra dine valgfag- og studiejobs. Nogle arbejder med IT-projektledelse, produkter- og systemudvikling, eller IT-køb og Alt sammen jobs, der trækker på din samlede viden om og kompetence inden for organisationer, erhvervsøkonomi og IT. På høj IT vil du lære at programmere, men det skal ikke forstås som, at du uddanner dig til programmør med denne uddannelse. Tværtimod. Pointen er, at du skal kunne programmering, for at du i dit senere arbejde kan oversætte brugernes behov til et teknisk sprog til programmøren og omvendt. På den måde vil IT-systemets udformning og funktionalitet imødekomme virksomhedens og brugernes behov. Man kan med andre ord sige, at du vil komme til at bygge bro mellem de forskellige enheder i virksomheden. De fleste it studerende vælger at gå videre på en kandidatuddannelse. Og alt efter hvilken kandidatuddannelse du læser, vil du jo få forskellige kompetencer. Nogle vælger at specialisere sig inden for det her område af IT, erhvervsøkonomi organisation, mens andre studerer videre inden for det erhvervsøkonomiske område. Dine kompetencer vil være en blanding af din bachelor- og kandidatuddannelse, din valgfag og dit afsluttende kandidatspeciale, samt dine studiejobs og måske noget frivilligt arbejde. Derfor vil de jobs, du kan få efter HR IT, i høj grad afhænge af de kompetencer, du har fået undervejs. Afhængig af, hvad lige præcis du vælger. Det at læse handler altså ikke bare om at komme til undervisning og bestå eksamener, men også at reflektere over, hvad du lærer og hvor du gerne vil hen. Tak fordi du så med.